Yes. Den skulle være der nu, ja. Så vi er on air. Og ja, med første, det må jeg så hellere sige, første klasses time. Og der ligger så lige noget procedurer, vi jo ikke har på plads i forhold til, hvordan vi gør det her. Jeg har nogle bud på nogle ting, som vi i hvert fald bør gå igennem, altså for eksempel situationen for grupperne, for det synes jeg er et hovedspørgsmål, og lige for stille er alle i tilfredse med deres nuværende gruppesituation, og ellers så bør det her være et sted, hvor vi kan diskutere det. Og så kan der være en masse andre ting, men jeg har tænkt mig at gøre det sådan, at vi lige også tager en runde, hvor I lige sådan selv prøver at komme ind på de emner, som I gerne vil diskutere. Så hvis jeg nu starter med dig, Lana, fordi du er længst til venstre, så kan jeg nemlig køre den vej ned og dermed huske, hvem der har været igennem. Jamen, vores gruppesituation er jo ændret, så nu er vi kun 3 mand tilbage. Ja. Vi har ikke talt med Rikke. Vi har først vejledning i morgen, så vi ved ikke helt, hvad deres holdning er til, at vi kun er 3. Vi er godt klar over, at arbejdsbyrden bliver jo det større. Men har jo også måske lidt talt om, at det kan også være nogle gange lidt nemmere, jo færre man er. Så lige nu, der tror jeg egentlig bare, at den er fuldstændig på standby, hvor vi bare prøver at knokle på og få lavet milestone 1 færdigt. Og så må vi tage den derfra. Men altså, vi var ude i på et tidspunkt, hvor vi tænkte, altså, hvis vi skal over i en anden gruppe og splitte vores gruppe op, altså så alt det arbejde, man har lagt i det indtil videre, det ville jo være, at man sådan skulle starte helt forfra og skulle komme over i en anden gruppe med nogle helt andre idéer og en helt anden tilgang. Og det kunne vi mærke, at det forstyrrede os måske mere end måske den arbejdsmængde, der så ville være nu. Ja. Men altså, nu, ja. Så tror jeg lige nu, der kører vi på med os 3, og så må vi jo ligesom se, hvordan det udvikler sig. Ja. Godt. Det er også sent, altså det at skifte. Jamen det er det. Ikke? Ja. Vi er jo langt inde i det allerede. Ja. Det kan jeg godt følge jer i. Ja. Men det synes jeg er en fin status, Lena, og du er ikke mere forpligtet på den, end at altså, hvis situationen ændrer sig, så må du gå op, eller I råber op og sige, at den strategi duer ikke. Ja. Igen. Godt. Maj? Ja, jamen vi er jo også kun 3, men det har vi jo været siden semesterstart. Så det vidste vi godt, og vi har også haft snakken om, hvordan skal vi få det til at fungere. Men vi tænkte, vi vil hellere bruge tiden og kræfterne på studie, end på at skulle indgå i registreret partnerskab med nogen. Fordi vi har jo været gennem et semester sammen, og ved ligesom, at vi fungerer og supplerer hinanden rigtig godt. Og at vi vil nogenlunde samme vej. Og hvad kan vi hver især byde ind med? Vi arbejder jo alle 3 næsten fuldtid. Så vi ved også, at vores liv kan hænge nogenlunde sammen med studiet og med hinanden. Og vi har så ligesom valgt at sige, jamen, vi når så ikke de sidste 33% læsning, men det vi så læser, det er så det vi bruger. Og ellers så må vi dykke ned i det, når det er, vi når eksamensperioden. Altså, så det fungerer faktisk rigtig godt, og vi er langt i vores proces, fordi vi er enormt fokuseret, og vi er meget hårde med hensyn til deadlines. Fordi ellers kan vi simpelthen ikke få det til at fungere. Hvis ikke vi holder de der deadlines, altså vi kan ikke indhente en uge pludselig, fordi vi jo går på arbejde alle 3. Så vi har faktisk allerede haft vores probes ude og har fået dem tilbage, og er i gang med noget analyse på det. Så må vi jo så se, om vi så får nogle gode resultater ud af at have været så hurtigt ude. Men det var sådan, vores hverdag var nødt til at være. Men det fungerer ellers, altså vores samarbejde fungerer rigtig godt. Skide godt. Jeg kunne godt tænke mig lige at høre lidt mere om probes, Maj, men jeg tror, vi tager den
Lad os lige gå den her igennem, og så vende tilbage til det, at lige dele nogle erfaringer der. Hvis du kort kan, så kan du lige også forberede hvad du synes, du vil sige om det. Altså jeg vil bare sige, at jeg sidder ude på arbejdet, så jeg slukker min mikrofon. Og så er jeg klokken 10 skal jeg møde officielt. Ja. Så, Godt. så lidt i 10, der går jeg. Jeg skal prøve at holde tempoet. Michael, jeres gruppesituation? Jamen, den ser rigtig fin ud. Altså vi er i gang med, observationer ude på forskellige skoler. Det vi arbejder med, det er, at vi har fokus på, altså det ved jeg ikke, om det er relevant, men altså, hvordan man kan øge lærersamarbejdet med henblik, altså med vidensdeling osv. Så vi sidder og observerer lærere i deres forberedelse og kigger lidt på det. Og så er det meningen, at vi skal lave nogle interview og probes og sådan noget. Men i forhold til gruppen, så ser det, ja, så kører det rigtig godt. Og vi havde vejledning med Rikke og Janus i går. Og det synes jeg, det var et godt møde, så til dem af jer, der ikke har haft det endnu. Og der kan jeg så sige til dig, Dana, at Rikke luftede i hvert fald, at det kunne godt være, at de udskød den her milestone lidt. Om det er så en fordel eller ej. Men det vi i hvert fald kommenterede lidt på, det var lidt, at vi, det som nok mange af jer andre også har talt om, det her med, at det er for hurtigt, vi ligesom skal komme frem med noget i forhold til den her designproces. Og sådan lidt, at vi har følt lidt, at de to fag, de modarbejder lidt hinanden, hvor digitale medier ligesom vil have, at vi skal stille med et produkt. Og så fik Rikke i hvert fald også talt det meget ned, det her med, at fordi vi har det sådan lidt, at vi synes, at det her counterplay, det kommer til at stå lidt som et, lidt som et problem i designprocessen, fordi vi føler, at vi skal bare være klar med et produkt. Men det fik hun talt meget ned til, at det var, vi skulle på ingen måde stå med et produkt til counterplay, fordi hvis vi gjorde det, så ville vi heller ikke stå, eller være åbne over for kritik, eller ændringer af det, vi har lavet. Så det var sådan, ja, jeg synes, det var godt møde, så det gav sådan lidt mere ro på, synes jeg, at vi kunne tage det lidt mere stille og roligt, og i stedet for at fokusere på at lave nogle gode, noget godt feltarbejde. Så, ja. Det er godt. Ja, Morten? Morten, ja. Det er mig? Okay. Ja. Jamen, jeg er faktisk glad for at høre, at der er mulighed for, at den der milestone måske bliver udskudt lidt, fordi at lige nu der er de 3 andre gruppemedlemmer ude og lave noget feltarbejde, og vi er lidt i samme dilemma, eller hvad man skal sige, det der med, at nu skal vi bare aflevere nogle refleksioner over vores observationer. Ellers så har vi faktisk en rigtig god gruppedynamik, men vi har været lidt ophængt af, at 2 af os i hvert fald har fuldtidsarbejde og sådan noget, ikke? Det kører bedre nu. Det vi har været bedst til i gruppen, det er, når en af os ligesom har fået et dyk, eller hvad man skal kalde det, så har vi været gode til lige at tage fat i hinanden, ikke? Super god gruppe. Hvad var det? Jo, alle de her afleveringer og alt det her vi skal, det kan godt, selvom man ikke har et fuldtidsarbejde, sætte en begrænsning for, hvor meget man kan nå at læse, fordi at man hele tiden skal aflevere, der er hele tiden en deadline, man skal forholde sig til, og sådan noget. Så ja, det er lidt, hvad vi går og tumler med. Godt. Stine? Ja, jamen altså vores gruppearbejde fungerer også, det fungerer skide godt. Vi startede med at være 3 i semesterstart, men så blev vi ret hurtigt 4. Selvom vi egentlig havde sagt, vi 3, at vi jo skulle heller ikke sådan lige så hook på det der med at skulle til at være flere, fordi altså faktisk lidt af de samme årsager som mig listede op, men det har så fungeret skide godt. Så det kan blive fint, hvis man gør det, men det var selvfølgelig også tidligt i processen. I den anden situation. Det er vi skide glade for at få Petrin med. Og vi havde også vejledning med Rikke og Janus i går. Og det var faktisk også en rigtig fin vejledning, selvom at vi var rigtig spændt på den. Fordi der var lige lidt kanter, der skulle files. Men jeg synes faktisk, det fungerede rigtig godt. Og jeg synes også, at det snakker vi også med Rikke og Janus om, at det, at de begge to deltog, synes vi, altså tog vi selvfølgelig som udgangspunkt for, at de tager
de frustrationer, vi nu måtte have, alvorligt. Og jeg synes også, at man kunne fornemme, at i og med, Rikke fortalte os også det der med, at det kunne godt være, at hun for eksempel på søndag måske fandt ud af at skubbe deadline på den der milestone lidt. Så den luftede hun også for os. Og så fortalte hun også, at hun ville de næste uger frem mod Counterplay, som vel i virkeligheden er frygtelig få uger, altså der ville hun ændre sin vejledning og sine ugeplaner, sådan det var mere målrettet mod Counterplay. Altså det var ikke så meget læse alt det her litteratur, det var mere, det kom til at handle lidt mere om Counterplay, og det snakkede vi i hvert fald med hende om, synes vi var rigtig rart. Sådan at, fordi lige nu havde vi det nemlig også sådan lidt, som om, hvad skal vi egentlig med det skide Counterplay, ikke? Fordi vi har også haft det lidt som Michael gav udtryk for, at det var lidt som om det egentlig mere forstyrrede den proces, vi var i, fordi vi er ikke specielt langt. Altså, vi har været ude med de survey, som har været distribueret, og det har vi heldigvis fået rigtig mange besvarelser på, så det kan vi bruge til noget. Men der fik vi jo så også at vide, at det var rigtig fint og sådan noget, fordi vi havde egentlig også forestillet os, jamen på Counterplay, der må vi måske eventuelt bruge sådan noget scenarios eller sådan noget, at det kunne være interessant der, sådan at fordi vi prøver sådan at holde fast i hvert fald at tænke, jamen designprocessen, den fortsætter indtil mest, altså vi skal ikke være færdige med noget før, fordi altså vi har ingen anelse om, hvad det er for et design, vi laver, altså som i overhovedet ingen anelse. Det er faktisk ikke noget, vi overhovedet har talt om eller tænkt over, men jeg synes, at vi havde en god vejledning med Rikke og Janus i går, og som egentlig også gjorde mig sådan forholdsvis rolig i forhold til, at jeg tænker, der vil højst sandsynligt poppe flere ting op, hvor vi sådan uoverensstemmelser eller misforståelser, eller hvor vi ikke rigtig ved, hvad fanden er det egentlig, de snakker om, eller hvorfor foregår tingene på den her måde. Men jeg tænker, at når man, fordi vi var virkelig uenige om nogle ting, og der var også tidspunkter, hvor jeg sådan må sige, hov. Det var ikke det, der var blevet sagt. Det, der blev sagt, var sådan her. Men det var en god dynamik, der var i det. Og jeg tænker, hvis man kan være så konstruktiv i sin måde at gå til de knaster, der nu måtte være en gang imellem, jamen så kan man også forløse det potentiale, der ligger i de uoverensstemmelser. Så er der sikkert rigtig mange detaljer, vi stadig ikke er enige om. Men skal nu være med det, så længe vi kan behandle det på en fornuftig måde, så synes jeg faktisk, det var fint. Fordi jeg var lige på nippet til at sige, nu gider jeg sgu ikke det her mere. Og det gik over. Så det synes jeg var rart. God proces. You are not alone. Det er kun fordi jeg virkelig synes indholdet i det er pissespændende. Altså så og det har vi talt rigtig meget om også, at det ville være skide ærgerligt, hvis folk begyndte at drysse fra, fordi vi synes virkelig, og jeg har snakket med Asbjørn, som er fra holdet før os, som nærmest også er misundelig på vores hold, fordi han siger, hold kæft, der er noget drive i jeres hold, altså det er lige, jeg tror, at det er sådan indimellem, at det lige før han sådan godt, det ville sætte sig selv på standby og være med på vores i stedet for, ikke? Så det, og det kunne jeg jo synes, det kunne give mig. Så ja, det er sådan lidt status for vores. Ja, tak. Lena har en kommentar. Jeg tror, du rammer fuldstændig plet i forhold til, hvad det er for nogle frustrationer. Fordi det har jeg i hvert fald tænkt meget over, det der med, at man er jo vildt engageret, og jeg synes også indholdsmæssigt, så er det noget vildt spændende, men der på en eller anden måde, jeg ved ikke, hvad det er, det er formen, og det der med, at der er så mange opgaver, man har så travlt, så det faktisk bliver, det tager ens engagement. Sådan så man laver opgaven for opgavens skyld. Og det der med, at man håber bare sådan hele tiden, hvornår får jeg tid til at bruge det her til noget vildt spændende. Men jeg tror, at det jeg i hvert fald, og det har vi snakket om i gruppen, det der har fået ro på, det er et eller andet sted bare at sige, det her det er en øvelse, der er nogle metoder, der er noget teori, der er noget litteratur, vi skal være akademisk, så vi skal egentlig bare gøre, hvad de siger. Og da jeg fandt ud af det, og jeg kunne ligesom parkere min begejstring et sted, og sige, det her det er et studie, jeg skal lære en masse ting, så hviler jeg faktisk meget mere i det. På en eller anden måde. Det er vildt ærgerligt. Det er det. At man ikke er totalt op at køre og vildt engageret.
men jo længere tid nu har jeg været i den her sådan 2 ugers tid, og jeg synes egentlig også, at jeg får noget ud af det, ved at bare sige, at det gør det lettere for mig. Og det vil sige, så er min læring også meget højere end den der frustration i den der boble med, hvad er det, vi skal foretage os? Jeg forstår ikke noget. Og så ja, egentlig. Men det er ærgerligt, og jeg gad godt, at man kunne på en eller anden måde tænke en anden form. Hvordan kan man bevare den her, det her engagement, der er på holdet, uden at man kvæler det i opgaver og systemer og strukturer, altså. Ja. Ja, det kan jeg også godt genkende. Jeg tager lige og gør altså vores situation også, så den er med som gruppe fungerer det rigtig godt. Vi har de samme udfordringer som alle jer andre, men det er ikke min fornemmelse, at der er nogen, der er på vej ud, og at der egentlig er behov for noget på det familieplan der. Altså det kører udmærket. Vi er heller ikke, eller det ved ikke, lige i hvert fald ikke så langt som nogle af jer andre også siger, vi har ikke lavet vores probes endnu. Vi har gjort en masse tanker omkring, hvordan de skal være, og vi har været i feltarbejde 2 gange. Så altså, det kører, men måske i et andet tempo, end Janus og Rikke havde forventet. Det ved jeg ikke. Jeg kan virkelig godt genkende den der med, at de 2 fag, som jeg har været inde på, flere af jer, clasher med 2 modsatrettede, hvad skal man kalde det, krav, ved jeg ikke om det er, men ting i dem. Jeg prøvede faktisk at udfordre Janus på det, og det ved han godt, så det kan jeg godt sige, han er, med den første opgave, hvor jeg faktisk prøvede at lave noget, der var ekstremt teoretisk og abstrakt, og han ligesom sagde, du skal være meget mere konkret, og jeg sagde, jeg kan ikke være konkret. Altså designmetoden, empatisk design forudsætter, at jeg går åbent ud i det her, så hvordan skal jeg kunne sidde og sige en masse konkret om det nu? Og det har han forstået, som jeg forstår det, og kan godt se problematikken, man har bedt mig om nu at altså, gøre det, som han gerne vil have det, og det har jeg så også gjort. Nok. Men der ligger et clash der i hele designet på vores egen proces, som kunne være gjort anderledes, men det er jo fint nok, noget skal man gøre. Ikke? Men den kan jeg i hvert fald genkende, altså det som jeg kalder de 2 fag støder lidt sammen. Der var også flere, der har været inde på omkring counterplay, og der har vi en udfordring i vores gruppe, fordi vi arbejder med nogle sygeplejerstuderende, sygeplejerske studerende, og hvordan kan vi gribe ind i deres situation i en klasse med nogle undergrupper meget lig vores egen. Og vi opfatter det umiddelbart, altså det er sådan en meget specifik og lukket situation, og så skal vi pludselig play city, altså jamen skal vi stå til at kalde det Rådhuspladsen i Aarhus, det hedder det åbenbart ikke, men whatever, et eller andet sted i Aarhus og snakke om, hvordan et eller andet vil se ud i et sygeplejestudie. Det giver ikke rigtig nogen mening i mine øjne, og det svar jeg forstod vi fik fra Rikke var, at jamen, de 2 ting behøvede heller ikke at være det samme. Altså man kunne godt lave et eller andet, altså tangible papkasse med noget lejende, som man kunne stå med på gaden, og så samtidig have et andet design i hele projektet. Og det er så udmærket, for det løser op for den problematik, vi har omkring det, men det understreger igen spændingen mellem de 2 fag. Altså det her med, at der kommer nogle krav ind over, som i virkeligheden forstyrrer fra det ene fag til det andet. Og når jeg siger det, så er det fordi, det er fuldstændig den situation, jeg også sidder og observerer. Det er altså ret morsomt med de her sygeplejestuderende, at de også sidder med et projektforløb, hvor de skal lave nogle ting, og så har de noget undervisning, som på en eller anden måde godt kan spille ind i det projektforløb. Der er nogle spørgsmål omkring religion og videnskabsteori, meget sådan noget her, kvantitative undersøgelsesmetoder kontra kvalitative og bla bla bla. Det er selvfølgelig relevant for deres opgave i projektet, men det kommer forstyrrende ind, og de kan ikke rigtig se, hvordan de skal bruge det. Så de sidder fuldstændig frustrerede og, hvad skal vi med det, og hører egentlig ikke efter. Så det er i hvert fald, der er nogle paralleller der, som er ret interessante, det synes jeg. Men ved kort og lange, vores situation er
positiv i den forstand i gruppen. Og jeg fornemmer også, hvis jeg opsummerer altså den runde det her, at det gælder, altså lige nu er der ikke nogen af grupperne, som er på vej til at falde mere sammen, end de allerede er gjort, og man kigger lidt fremad og prøver at holde den der. Så det tillader jeg mig at konkludere, med mindre I indvender voldsomt, og så siger jeg, tag det op igen, altså det er det, vi skal bruge det her forum til, hvis det ændrer sig. Og Stine? Jamen det var lige i forhold til det der med, hvor meget man har nået og sådan noget i designprocessen, altså, fordi vi var altså også sådan rimelig paniske over, da vi sådan begyndte at nærlæse den her opgaveformulering til milestone, altså om vi bare var håbløst bagud, og da vi snakkede med Rikke i går, så sagde nej, altså man tager ud fra det man har, altså ja. Det er det vi har, det er det vi gør med, og vi skulle ikke være paniske over, om vi var, hvor langt vi var i forhold til counterplay, fordi det var i virkeligheden også det vi har, vi tager med der, og så tager vi en masse med derfra, og sådan noget. Så der synes jeg nemlig, altså, men det var det samme som du sagde, Michael, ikke? At vi ligesom fik snakket det lidt ned. Og så kan det godt være, at hun når at få det snakket op i mellemtiden, det ved jeg ikke. Men det må vi jo så tage derfra. Morten? Jamen der er også noget modsætningsfyldt i at være i sådan en kreativ designproces og skal lave et produkt og sådan noget, og så lige midt i det hele, så skal vi lige fremvise det på en eller anden måde. Som et færdigt produkt. Men da vi havde vejledning, der snakkede vi også lidt om det, og det var faktisk ikke det, vi skulle komme frem til, men så lyder det bare i formuleringen, når der er vi har fået opgaven. Ja. Godt. Jeg har selv en kommentar til, som jeg også bare smider ind, og det er lidt i forhold til det, Lana sagde med forvirringen omkring det hele, at jeg synes faktisk også, at den måde litteraturen bliver hvad skal man sige, brugt eller smidt ind på, det er med til at styrke min forvirring nogle gange, at der bliver bare kastet, altså oceaner af ting og sager ind, man tilgår det via et dokument i uge 7, hvor der er nogle links, og så ligger der nogle teori derude, og jeg synes, den der struktur er underlig, og jeg kunne egentlig godt tænke mig sådan lidt mere, altså ja, der er noget, når man godt vil ligesom være, jamen det her teori, det tager vi med ind, fordi vi vil, altså vi forestiller os, I kan bruge det til det her. Altså lige nu sidder vi med, eller jeg har talt op i de der 2 links ind i dokumentet i uge 7, der er der 26 forskellige, tekster, og jeg synes det er lidt kaotisk i forhold til at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg skal bruge til hvad, og så kan man sige, det skal jeg sgu selv finde ud af, jamen det er også rigtigt nok, men det er i hvert fald med til at, for mig at øge uoverskueligheden i forhold til det, der foregår, at man sådan bare kaster ting og sager ind på den måde. Så er det sagt. Lana? Jeg tror faktisk, Maj, hun var først. Kom Maj først, undskyld. Ja. Vi havde også vejledning i går, og sådan som vi forstod det, som Rikke hun sagde, så ville det for eksempel være muligt at tage vores probes-kasse med. Vi har for eksempel sådan nogle postkort, hvor der er et spørgsmål på den ene side, og så kan man skrive sit svar på den anden. Og have dem liggende der, hvor vi står, og så have en eller anden grim postkasse stående, hvor dem, der kommer forbi, så ligesom et go-kart-kort, lige kan skrive, hvad de tænker om, for eksempel, hvad er nydelsesfuldt, eller et eller andet, og så smide det i vores kasse, fordi vi overhovedet ikke har en prototype klar. Men vi kan godt bruge det, vi allerede har lavet, og få nogle fagpersoner og nogle andre dygtige mennesker til at reagere på det, vi har tænkt. Okay. Hvis det giver mening. Ja, men er det i den situation, I observerer, du snakker om nu? Det er det ikke? Nej, det er på counterplay. Nå, det er okay. Godt, jamen jeg blev for... Ja. Godt. Aha. Og med hensyn til Playing the City, der har vi også talt om, at
Altså, det ved jeg i hvert fald, de har talt om i arbejdsgruppen, at det skal ikke være større, end at vi kan overkomme det. Altså, Okay. det skal ikke være det, der fylder så meget, så vi går helt i kuk over counterplay eller noget andet. Okay. Godt. Lena? Nå, men det var bare i forhold til det, du siger, Per, det der med litteraturen. Sådan har jeg også haft det og brugt sindssygt lang tid på at finde ud af, hvad hører til hvad, og hvordan får vi lige organiseret det. Men noget, de faktisk har gjort her på det sidste, som jeg synes er helt vildt fedt, det er, at de i ugeplanen skriver det der med, til det, der vil vi gerne have især de her metoder og teori eller medie. Og hvis man følger, jeg fik i hvert fald både et design, det Rikke hun har lagt ud, og det Janus har lagt ud, var bare sådan, okay, nu forstår jeg meget bedre. Ja, så kunne man næsten se i milestonen, hvad det var, man skulle. Okay. Altså, hvad var det for nogle begreber? Hvad er det for nogle ting, de forventer? Og det gjorde, at jeg sådan blev sådan, altså jeg kunne bare mærke, at mine skuldre, de sådan, jeg blev helt lettet over, nu kan jeg se koblingen for teorien, og det hun siger, hvad er det for nogle begreber, hun bruger der i forhold til det. Okay. Det synes jeg faktisk, det fungerede fint for mig. Og det sagde du, det var ugeplanen? Det var ugeplanen, hvor de lige havde tilføjet, ja. Ja, okay. Det der må I gerne se, så det er ikke, den er ikke i kassen, i litteraturkassen. Nej, godt. Jamen det var nok, det lyder som noget af det, jeg godt kunne bruge. Jeg er lidt udfordret aktuelt lige nu, fordi at altså sådan er meget mig, der kører observationerne derude, og det gør, at jeg virkelig bliver spændt op på at forholde mig til empirien og teorien. Jeg har sgu dårlig tid til at kigge på den, hvor meget jeg end gerne vil. Det der med at sidde og observere en hel dag ude i sådan en klasse, det er virkelig grænseoverskridende. Hold da kæft, det er ikke nemt. Når man du har dårligt til at sidde der. Nej, jamen det er helt vildt. Jeg ved ikke, om I alle sammen har prøvet det, men ellers så vil mit råd være, prøv det. Hold kæft, det er interessant. Det er altså slet ikke så nemt, som i hvert fald jeg troede, at det ville være bare at sidde og kigge lidt og finde ud af, hvad deres værdier er. I guder, hvor er det svært. Det synes jeg er en af de ting, som er interessant ved det her, ikke? At man kommer ud i sådan nogle situationer. Det er jeg faktisk glad for. Morten? Lana, kunne du ikke lige smide det der dokument, du henviser til, med den der kommentar, du lige har sagt, med skuldrene, der sænker sig? Kunne du ikke lave et opslag med det? Ja. Det tror jeg, der er andre, der vil have rigtig god gavn af at læse også. Uden at man selv skal ind og finde det, så bare det der med, der lige står, det hjalp mig. Læs det. Jo. Men noget af det var også, altså for eksempel Janus, den der opdatering, han er også lavet på Facebook, hvor han skriver det der, jeg kan se, at der er nogle af jer, der måske har brug for lige at lure de her YouTube-klip igennem. Ja. Eller et eller andet. Og når man så sætter sig ned og kigger dem igennem og skriver og lytter og ser blogindlægget, så giver det også meget god mening i forhold til P2-opgaven. Bare sådan, det er bare det, de vil have, vi skal gøre. Og det er ud fra de teorier. Det er ud fra den måde, vi skal analysere medier på nettet. Der sker et eller andet, når der er, man læser sådan en akademisk opgavebeskrivelse der med, at de her krav der, det kommer til at virke så enormt velformuleret og kæmpestore, men når man så egentlig kommer frem til, hvad er det egentlig, jeg skal, så er det ligesom om det bliver lidt lettere. Ja. Og der måske kan det hjælpe, fordi det er jo nok det, der egentlig kan være forstyrrende, det er, at vi får opgaven stillet på forhånd, hvilket er rart, så man ligesom ved, hvad man skal. Men så kommer der en masse ting, og så bliver man forvirret over, hvad er det så, vi skal følge ud af litteratur? Hvad er det, vi skal følge ud af begreber? Hvad er det for nogle begreber, vi skal anvende? Og så lægger de dem lige på til sidst, hvor man bare sådan, om kunne ikke have gjort det inden, men måske var man ikke klar til det. Eller måske er det igen strukturen. Hvis nu vi havde fået begreberne på plads, og altså ligesom havde fået tid til at fordybe os i litteraturen, bare for litteraturens skyld, så vi ligesom var lidt klogere på det, så ville opgaven være meget nemmere. Så nogle gange, så det er også det modarbejder, fordi at man jo ikke er i stand til at læse, hvad det egentlig er, man skal, før man har kendskab til det.
Og når det så er sådan en boks, hvor du skal vælge, så kan man måske nogle gange vælge at gå forkert. Ja. Ja, andre kommentarer til den del? Michael? Om det var bare som kommentar, Lana, at det var lidt det, vi netop, den måde du beskriver, det var lidt som vi havde med Claus jo netop, at der fik vi jo sådan lidt litteraturen, og så fik vi opgaven stillet løbende. Altså der synes jeg nemlig, det gav meget god mening. Der brugte vi ligesom litteraturen løbende. Og det synes jeg bare, der havde man mulighed for at få det indarbejdet på en helt anden måde. Teksterne og litteraturen sidder fast på en anden måde fra første semester, end den overhovedet kommer til på det her semester. Det er selvfølgelig også fordi, der bare er sindssygt meget mere, men som jeg også selv har beskrevet det her med, at man når aldrig til det punkt, at man egentlig kommer til at bruge det. Det bliver først lige, når vi skal skrive den her opgave, altså, så er det der, man må tænke tilbage, har jeg læst et eller andet, eller høre de andre, fordi det er netop det næste dilemma. Man kan sagtens selv komme til at sidde og læse nogle tekster, man ikke kan bruge til noget, egentlig. Fordi at vi jo så deler nogle tekster ud, og selvfølgelig hører man, hvad de andre har læst om, men det er bare ikke det samme, som hvis man selv havde læst det. Men det er jo så bare det dilemma, der er. Ja, bare lige hurtigt. Jeg vil lidt tør på strøm. Jeg henter lige min opgave. Stine? Jeg tror, det var mig først. Undskyld, jeg ser ikke mig. Sorry. Var det mig? Du har... Det kan være, hun er frosset. Jeg har bare siddet og viftet. Jeg har ikke... Okay. Jeg vil ikke sige noget. Helt i orden. Så er det Stine. Jamen, jeg tænker to ting. Den ene er i forhold til det der med at gå ud og observere. Så synes jeg nemlig også, men det er også fordi, at jeg er vejleder og har observeret rigtig meget, at vi har manglet noget i forhold til, hvordan observerer man egentlig. Fordi det gør man faktisk ikke bare. Men lad mig henvise til den her Hilde Larsen Damsgaard med åbne øjne. Jeg skal nok lægge den ind. Det er en fantastisk bog. Den er selvfølgelig mindet på, på at observere børn. Men man vil godt kunne bruge rigtig meget af det til, når man, hvis det er voksne også. Og det er simpelthen en håndbog i, hvordan gør man, når man skal ud og observere. Der er observationsspørgsmål i, altså der er sådan kapitler, der handler om forskellige områder, man kan observere på. Så er der selvfølgelig lidt teoretiske perspektiver på det, og så er der simpelthen observationsspørgsmål og diskussionsspørgsmål. Den er fantastisk. Den er virkelig god. Jeg smider den ind, fordi det kan godt være, og det kan godt være, at det er for virkeligheden i processen, men nu gør jeg det alligevel, fordi det kunne være, at man fik brug for det en anden gang. Det er virkelig god, altså, fordi man kan faktisk slå op og så sige, det er det, jeg skulle kigge på. Hvad fanden er det nu lige, det er en god idé at kigge på? Hvad tænker jeg? Hvor tænker jeg vil have mit fokus, for man kan ikke se af det. Det var den ene ting, og den anden ting er i forhold til det der med litteraturen. Blandt andet, altså vi har også talt om på vores hold, at altså, hvor grotesk det end jo nogle gange kan forekomme, når man nu går på en uddannelse, der hedder IT didaktisk design. Altså så virker det som om, at didaktiseringen af det her forløb ikke altid er så hensigtsmæssig eller gennemtænkt. Men der kan man selvfølgelig også sige, at vi sidder jo enormt mange, som har rigtig stor praktisk didaktisk erfaring, og det er jo det, vi hele tiden spejler det i, også hvis vi sådan siger, hvorfor det her? Altså, jeg har også talt med dem om, så siger, prøv her, hvis man gerne vil have folk til at tage ejerskab i en proces, så er man altså nødt til at kommunikere det på en anden måde fra starten, end man gør. og det ved jeg sgu ikke om det, hvor meget det ændrer sig. Men vi har, altså jeg kan høre, at vi har samme oplevelse det der med, at vi, og det snakkede vi også lidt med dem om i går, at vi synes måske, det gik lidt for hurtigt, og også i forhold til teorien, fordi vi synes bare, at vi havde sådan lidt et overflade, vi skal nærmest kun krasset i overfladen af nogle ting, hvortil de svarede, jamen sådan er det med alle ting, også selvom man skriver Ph.D. eller sådan noget, der er altid mere af det, og det ved man selvfølgelig også godt. Jeg tror det bliver lidt, vi har jo snakket lidt om, at det er selvfølgelig lidt forstærket i det her semester også, fordi det design-teoretiske er helt nyt for os, hvor man kan sige, at de ting vi havde i sidste semester, vil der for rigtig mange af os, hvad enten vi er læreruddannede eller pædagoger, som jo størstedelen er, eller har en eller anden, så sådan noget læringsteori og de der grundverdensanskuelser er jo ikke fuldstændig nyt.
Og selvfølgelig ligger de også i de teori, der er nu, men der er bare mere nyt i det, som man har brug for længere tid. Altså jeg har også fornemmelsen af nogle gange, at jeg kan godt have læst og skrevet referat af noget, og hvis det så er gået 1,5 dag, så jeg overhovedet ikke huske, hvad det var. Altså så kan jeg kan ikke hente det frem. Ja. Det kommer måske. Ja, det kan jeg genkende. På et tidspunkt sad vi og diskuterede et eller andet i et hangout i vores gruppe, hvor en eller anden teoretiker blev nævnt, og så siger hvem er det? Og så siger en af de andre, jamen Per, ham har du læst. Og jeg kunne ikke huske det. Jeg kunne simpelthen ikke huske, at jeg havde læst det. Men det var rigtig nok, jeg havde læst det. Så der er meget forvirring på det plan. Ja. Bare du om det og udgiver det som dit eget, så er du vel. Ja, præcis. Det er ikke fusk. Jeg kunne sgu ikke huske det. Ja, ligesom Bob Dylan. Men det er skide godt med den bog der, Stine. Det lyder som om, at jeg skulle have haft den med. Den er jeg glad for, at du i hvert fald kommer med nu. Så vi er ude en gang til, så jeg kan nå at bruge den der. Så det er jeg glad for. Godt. Er der flere kommentarer til hele det her felt, vi berører nu? Eller har vi styr på det? Morten? Jamen, altså det er ikke en kommentar, det er nærmere sådan en refleksion. Ja, det bliver også en kommentar. Ja. Men da vi startede med Claus, der lavede vi også nogle videoer, som ligesom var for teoriens skyld, på en eller anden måde. Som ikke, hvor vi havde nogle afleveringer, hvor vi delte nogle kapitler op i, for eksempel den der læringsstil og didaktik og alt det der, så hvor man virkelig gik i dybden med det og skulle aflevere en opgave for teoriens skyld, og ikke en opgave for andet. Men ja, det var bare lige en tanke, jeg fik. Det fik i hvert fald mig til at gå rigtig meget i dybden med det, og det satte sig fast. Ja. Og så en anden ting, så er jeg desværre nødt til at smutte nu, fordi virkeligheden... Det er den virkeligheden kalder. Det er helt okay, Morten. Tusind tak, fordi du kom. Jeg synes, det er en rigtig fed ting med den her klassens team. Også, man kan godt føle sig lidt isoleret som gruppe, og hvis man så ikke... vi har nu rimelig meget kontakt, men man kan hurtigt blive koblet af på et online studie, ikke? Hvis man ikke lige er på hele tiden. Ja. Jeg vil måske sætte pris på, at det tror jeg måske også der andre, der vil, den lå på forskellige tidspunkter, eller ikke andet. Ja. Ja, men ellers må jeg bare godt med, og god weekend og alt det der. Tak i lige meget, Morten. Michael, du var med en finger. Det var bare en kort kommentar til det, Morten han sagde. At det virker nemlig rigtig godt med de videoer. Problemet er bare med al den litteratur, vi har, så vi aldrig kunne nå at skulle lave de videoer. Nej. Som det er nu. Ja, så enten så skulle man i hvert fald fjerne noget litteratur, tænker jeg også. Ja, det var bare en tilføjelse. Ja. Så kan man se jeres andres videoer og på den måde følge. Det er rigtigt, ja. Nå, ha' det godt. Lige måde, Morten. Hej. Lena? Jeg vil bare lige sige, og jeg har nu kan jeg ikke huske, hvem det var, der startede de der referater der, og hvem der lægger på, og sådan, men tusind tak. Altså, jeg har ikke selv været så bidragende med at lægge et referat ud endnu, men det har bare reddet min røv så meget, at jeg har noget sådan konkret og nogle fokuspunkter, inden jeg går i gang med at læse teksten, så jeg ikke behøver sådan at forstå den fuldstændig. Det er nok den største hjælp, altså, og jeg ved også, at min gruppe er enormt glad for det arbejde, og hvor er det vildt, at de har tid til at lave så vilde referater. Altså, det vil jeg bare gerne sige tak for. Skide godt, Lene. Det er dejligt at høre. Og der ser jeg også den vinkel, altså at vi er jo nogle grupper, som altså fungerer mere eller mindre godt fra tid til anden, hvad ved jeg. Men rigtig meget af vores arbejde foregår jo i de her grupper. Og så har vi den her klasse, som sådan et eller andet sted spiller en rolle også, men jeg kan nogle gange have svært ved at se, hvad det er for en rolle, vi spiller på tværs. Og det er også en del af min ambition med det her, det er at få et bedre billede af, altså hvor er I, hvordan kan vi arbejde bedre sammen på tværs. Og der er jeg selvfølgelig så glad for, at du, Lana, siger som du lige gjorde der, fordi i den gruppe igen, som jeg er ude og observere, der er forholdet altså endnu strammere. Der er nogle sygeplejersker der, som i den grad er i deres egen lille gruppe, og det samlede klassefællesskab, det spiller ingen rolle for. Og jeg kan ikke lade være med hele tiden
så refererer til vores egen situation og siger, hvordan er du selv der? Og det er selvfølgelig også det, vi skal. Lena? Jamen også bare i al den her frustration og design, og det der med, at man skal være reflekterende og sådan, så har jeg nemlig også tænkt på, at det kunne faktisk have været fedt at lave et produkt eller et design, der gjorde det muligt, hvor man kunne skabe en platform, hvor en online uddannelse fungerer helt optimalt, og der er struktur på. Men så tænker jeg, at det bliver nok for navlepilleri, hvis man tager udgangspunkt i sig selv. Men det mangler der. Altså, der må komme nogle andre designere og kigge på vores studie og sige, hey, prøv her, hvad kan vi gøre for, at hvad er det for en platform, de skal navigere rundt på? Ja. Jeg er meget enig. Ja. Yep. Andre indspil? Godt. Jeg havde lige, altså, og det er ikke fordi vi behøver at tage en større diskussion, det vil jeg bare lige høre, er alle kommet på plads med det omkring betaling og alt det der, som har været et issue, og det, vi skal ikke starte hele diskussionen, det er mere, er der nogen, der har udstående stadigvæk med det? Eller er alle grupperne ligesom, nå ja, det er så sådan, det er, så må vi gøre det sådan? Det virker sådan. Fint, fordi så, altså, Lena, undskyld. Nej, men jeg vil bare lige sige, at vi har slet ikke taget snakken i vores gruppe omkring det. Okay. Så jeg ved slet ikke, hvordan, hvad de andre tænker omkring det. Okay. Altså i min gruppe har vi ligesom sagt, ja, okay, det er selvfølgelig lidt ærgerligt, og det kunne måske have været lanceret på en bedre måde, bla bla bla, men ja, det må vi leve med. Stine? Jamen, altså, sådan har vi det også. Altså, for vores vedkommende handler det jo sgu ikke så meget om 500 kroner eller ej. Altså det vi snakkede om, det var sådan mere, hvad det var, det igen var et udtryk for. Og det var også snakket med Rikke og Jens om. Så det er jo sådan der. Ja. Godt. Og så vil jeg så lige tage en sådan åben forum. Er der nogen af jer, der sidder med noget, som I gerne vil bringe op i det her forum, som jeg ikke har bragt op? Stine? Det var bare sådan en enkelt praktisk ting, om ikke vi kunne være lidt ops på i grupperne og få lagt vores vejledningsvideoer ind i den der fælleskanal, vi har, for man skal finde dem alle mulige steder ellers. Jeg ved ikke, hvordan jeg gør, og jeg har spurgt, jeg har virkelig gjort det. Jeg har spurgt, og nu har jeg fået et link, men jeg ved stadigvæk ikke, hvordan jeg får den derover. Jamen, jeg har prøvet troet, at jeg kunne bare logge på i den der, altså sådan at hvis jeg satte et live hangout op, at så kunne jeg bare være logget på som den der ITDD14. Men det har jeg prøvet et par gange, og jeg kunne ikke invitere mig. Altså af en eller anden grund var der kun én, der fik invitationen, men det har jeg gjort med de andre så. Og der har nok lige nogen, hvor jeg skal huske at gøre det. Altså så havde jeg været på som mig selv, så har jeg downloadet videoen og så uploadet den til den kanal. Så hvis du har fået administratorrettigheder på den, Lana, så skulle du gerne kunne ligge og bare skifte imellem, om du er på som dig selv på Google, eller du er på som den der konto. Den der fælles konto. Og så hvis du er på, så skal du bare sørge for at være på som fælles konto, og så uploade derfra. Ja, men der er et eller andet, der går galt, fordi når jeg så siger, jeg vil gerne uploade, så ligger de ikke på min YouTube-kanal. Nogle af dem gør ikke, og så forsvinder de. Jeg ved ikke helt, hvad der er gået galt der. De ligger ikke alle sammen tilgængeligt, og de mange har oprettet hver gang. Du kan ikke finde dem hos dig selv, er det du siger? Jo, men de ligger, hos mig selv, der er det fint nok, fordi der ligger den bare på min Google+. Men den går ikke, der mangler en kobling fra Google Plus over til min YouTube-kanal. Er du sikker på, at du har sat dem op som offentligt? Altså du har delt dem offentligt? Og du kommer til at dele dem privat? Det kan godt være, det er det. Men hvad gør jeg så for at ændre det? Du kan gå ind i Google Plus, og der kan du faktisk redigere indstillingen for den, så du gør den offentlig. Og så kommer den, så skal det systemet lige opdatere. Så kommer den i YouTube. Fordi det havde jeg nemlig også kommet til at gøre med. Okay, så prøver jeg det. Så kan det være, det kører. Ellers så råb op på Facebook. Der sidder en del med ret meget Google, så de skal komme på banen. Ja. Altså inde i mit hoved er det sådan, at Morten han kan alt.
Så må man Jeg ringe tror op, også, han kan. og så dele skærmen, og så må han kunne sige, du skal der. Skide godt. Skide godt. Godt. Andet? Godt. Så vil jeg så selvfølgelig sige tak, fordi I kommer så lige høre, at er det brugbart, det her? Er der noget, der skal vi gøre det på en anden måde? Hvordan og hvorledes? Nogle kommentarer til det? Nu fordi det er første gang. Jeg tror, Lana vifter. Lana, jeg kunne ikke se den der uden på billedet. Nå, jamen det er tidspunktet. Nu var det helt et held, at der var nogle søde kollegaer, der sagde, nej, men det skal du selvfølgelig være med til. Men, og det er ikke fordi vi står jo i forskellige situationer, men hvis det kan være vekslende, sådan, så nogle gange så kan det være om formiddagen, og nogle gange kan det være, for jeg ved i hvert fald, altså, og nu er vi jo så kun 3, så det bliver ret svært. Ja. Og vi har arbejder alle sammen, så vi vil nok fortælle for, at det bliver eftermiddag, aften. Men når du siger eftermiddag, hvad tid er det så, Lena? Jamen, vi fra 16. Fra 16, okay. Ja. Godt. Michael? Jeg tænkte bare, at man kunne med fordel lægge sådan et Google Docs dokument ud, altså lægge i den der tråd, når man inviterer. Ja. Fordi så kunne man gå ind og skrive nogle punkter, hvis der lige var noget løbende. Ja. God idé. Ja. Som man, og så kan det være, at det har løst sig, inden man så mødes, men så er det så bare sådan der. Men, ja. Yes, jeg havde alt for meget fokus på det der med at finde ud af, hvordan fanden jeg skulle finde det er så fint. Så det var ikke noget til. Men du har ret. God pointe. Maj? Og hvis det Google Docs så ikke er delt med Rikke og Janus, så har vi jo mulighed for at skrive, hvad det handler om, og så en parentes, at det vil vi gerne have gjort off-air. Okay, fordi så kan vi jo eventuelt tage det først, inden vi går on-air. Jeg tænker, altså det er ikke fordi, jeg har noget, men der kan jo komme noget hen ad vejen, hvor vi synes, det kunne være meget rart, at vi ikke har alle ører med. Absolut. God pointe. Det tager jeg til mig. Og hvad med altså frekvensen? Altså nu, når jeg overhovedet indkaldt hurtigt nu, eller halvhurtigt i hvert fald, så var det for i høj grad med fokus på den gruppesituation, som virkede lidt kaotisk. Det er der så heldigvis styr på, så det er fint. Men hver 14. dag er det altså som standard. Og så kan man jo altid indkalde ad hoc, hvis der opstår et eller andet. Jeg tror, det er fint. Ja. Skide godt. Jamen, medmindre der er andre kommentarer, så vil jeg sige tusind tak. Jeg synes, det er rigtig fedt, at vi skal prøve at blive ved med at gøre det her. Ja, tak. Ja. Godt. Og Tak. rigtig God weekend, god Maja. weekend alle sammen. God weekend. Hej. Hej.